i skovens dybe stille ro. Kuk, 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 falder. Slet ikke den. Hverken melodi eller tekst. Kæft, Manse. Du har ingen forstand for skøn sang. Hold du da til snorklyden. Det er sgu det eneste, du har talent for. Hvem fanden har hugget dællerne? Hvor er dællerne? Dem har du. Du har dem alle sammen. Fordi du får lov til at ligge i ægte seng med blæsballoner, skal du ikke være fræk. Forstået? Dæller. Puh. Dæller. Budde. Ja, jeg vil vide, hvad du laver og hvor du er. Jamen, det er da klart, Betty pige. Men jeg skal også nok ringe til dig, det ved du da ikke. Tror du måske, det er mor og mig? Hvad ved jeg om det? Selv som værkfører, der er man nærmest tvunget til at deltage i sådan noget som en skovtur. Ja, jeg betragter nærmest som et stykke arbejde, der skal gøres. Du skal bare give ham hans varme mad ved 6-tiden, ikke? Og så kan du klæde min nattøj, inden I spiser, ikke? Jamen, tror du da, han vil sove hjemme hos mig? Jamen, det ved jeg ikke, men altså, hvis det kniber, så sæt en plade på med Poul Bundgaard, ikke? Vil du vil mig ud i skoven gå? Jamen, der skal 30 streger. Og hvad er det der, lille Britta? Hummer, det er direktørens madkur, selvfølgelig. Hvad tror de, man vil tænke, hvis jeg stiller med hummer og kaviar? Og hvad vi har? Man vil tro, at firmaet giver overskud. Ingen hummer, ingen kaviar. Men godt med mayonnaise. Jeg snupper sgu også et stykke med hummer. Proletarerne skal have noget ordentligt i skruten, og de skal det grønne. Så se en gang. Rostbøf, pommefrites og remoulade. Ja, jeg skal sgu ikke mangle noget, når jeg skal på skovtur.